tilbage til Harske Hobby. Hvad sagde du? Sagde du god? Sagde du mo? Sagde du morgen? Sagde du godmorgen? Det er dejligt dag i dag, og vejret det er skønt. Du lytter til Harske Hobby, som spiller morgenmusik. 6. Nej, men hvis der ikke var andet, så vil jeg gå ud bag disken igen. Der starter lige en ny medarbejder her i dag. Jeg vil gerne have, at du lærer ham op. Ej. Det her Rudi eller sådan et eller andet. Ja, men altså, det plejer bare ligesom at være dig, der lærer folk op, ikke? Ja, og jeg plejer at kunne lide at blive pisset i mund. Men det har ingenting med sag at gøre. Nu sidder jeg tilfældigvis her og er ved at tage jagttegn. Og jeg har ikke tid til at tage imod spørgsmål fra en eller anden snottet valp. Og du vil gerne beholde din titel, vel du er? Jo. Ja. Jeg sidder her og bliver ældre, Torben. Ja. Den kiosk, den passer sig selv. Det var da ellers lidt af en pakke, du har fået bestilt her, Mark. Ja. Vil du fortælle mig, hvad det er? Ja, det er jo sådan lidt kirketing, du ved. Kirkechips og sådan. Og sådan. Det er bare fordi, der står Sinful på den. Ja. Velkommen til 12 nyhederne. I dag der opkom en af... Hvad er klokken? 12. Au, for satan! Hvad sker der? Begravelse! Er dog stadig på fri fod. Ja. Og så har NASA igen aflyst affyring af rumraketten Artemis 1. Hej. Hej. Det kan jeg gøre med dig. Jeg skulle starte på noget app her i butikken. Nå ja. Ja. Rudi? Ja. Ja, nej, jeg hedder Ronny, men ellers... Jamen, velkommen til Superkiosken, Rudi, eller Ronny, undskyld. Jamen, ved du hvad, lad os komme i gang. Den her kiosk, den passer ikke sig selv, vel? Ja, man skulle tro, men nej. Så man kan sige, altså lige nu har du skjorten eller din polobluse uden på bukserne, jeg vil foretrække det. er sygt tørstig, mand. Nej, det her det er til kunden. Hvor tog du den fra? Udsat? Det fandme mærkeligt, det der. Hvorfor er det mærkeligt? Der er ikke engang kunder herinde. Nej, men det er jo for dig. Du kan gå og hygge dig med dig selv. Du skal se forskel. Prøv at gøre det. Det er sgu... Nej, men okay, så prøv at gøre det selv. Er der også med kassen og sådan noget? Svisker. Hvor mange kontanter får I egentlig igennem? Sådan Det du har jo nøgle på en stort set til hele. Er det alarmen, det der? Det her, det kan godt være alarmen, ja. Så har vi også Eldorado, starter, saltbomber, spejlæg, sauer skub. Bag på os. Stop. Det er perverst af helvede, det der. Ronny, kom her. Nej, helt ned i buksen. Hvorfor forstår du ikke? Kan du ikke se, hvordan? Hvad, Tom? Hvornår var det lige, at du lærte mig det der med kassen og med alarmerne og sådan noget? Jeg er færdig med gulvet. Det vil du slet ikke tænke over. Nå? Det er kun Kirsten og modens Superman, der har nøglerne til den slags. Og den titel, den har hun ligesom betroet mig med jo. Så. Mundten Superman? Ja. Javel. Godmorgen til de morgenfriske, der er kommet mistænkeligt tidligt op. Så får I her en lille ud til de morgenhilsen fra Steve Wonder med Superstitions. Hallo?
Hallo? Hallo? Hallo? Hej Torben. Ronny, hvad fanden laver du her? Altså, hvad jeg laver? Jeg var mødt tidligere ind jo. Så fik jeg jeg fik trimmet skrablerne. Så det var som bare lige, det var bare det. Trimme skrabelerne. Ja. Det er lidt. Men altså, du ved, vi har jo lidt liggende oppe i monsteren, og det er jo pænt at kigge på, og så har vi en millionskrav, og 1000 skrav, og 100 skrav, og lige bytte rundt. Så Jamen, det er skide godt gået, ja, faktisk. Ja. Står jeg og aftaler med Rudi? Nej, overhovedet ikke. Men altså, jeg hedder Ronny. Ja. Nej, jeg skal bare lige have min morgensmøg, Ja. så. Jeg kan sgu ikke finde den, Kirsten. Så hvad helvede mener du med det? Ja, jeg mener, at de ikke er der. Jeg tænker, det er Ronny, der har... Og det er det også, men det giver kun mening, fordi jeg har fået den lagt herop. Så tænkte jeg lige, at det var jo nemmere. Det er jo genialt, Ronny. Ja. Hvorfor har du aldrig fundet på det, Torben? Ja. Men du får ikke ekstra af med tidligere ind. Nej, det skal jeg heller ikke have. Men vi kan jo kalde det interessetimer eller et eller andet, når jeg sådan kommer før andre ansatte. Interessetimer. Ja. Nej, så der er trim, der klar. Så tror jeg lige, vi tager en lille meddelelse for vores sponsor, Ophugger. Store små problemer. Og hvad er listen for nogle store problemer og små problemer, som må vi at snakke om? Jo, det er listen, der vi ikke snakker om, jo. Sure. Jeg troede, vi havde en aftale her. Altså, Torben sætter Peter lige og giver et blæs, og så... Han har kun været her i 2 dage. Ja, jeg fornemmer, at Ronny han er lige det, den her kiosk har brug for. Ja, kan mærke, at han nok godt kan tage godt fat. Forresten, så skal du lige give ham nøglerne og alarmkoderne. Ja, de ligger derhjemme, så det kan jeg ikke. De ligger derhjemme. Fanden bruger du dem til derhjemme? Ja, så er du da ikke noget at sige til, at du mister titlen. Du giver ham dem i morgen, så. Ja, Kirsten. Der var der Altså, nu prøver du ikke lige blæser væk, Torben. Hvad fanden laver du, Karl? For helvede! Der er jo gravøl! Du ved jo, hvordan jeg har det. Med gratis spiritus. Og konfirmander. Jeg har kraftedeme mistet min titel. Ved du, hvad det værste er? Jeg har kraftedeme, at det var mig, der lærte ham op. Altså, jeg lærte ham det hele, og så pisser han bare på mig på den der latterlige måde. Jeg var så dum at tro, at vi måske kunne være blevet venner. Ja, nu er det jo sådan, at Gud, han arbejder jo i definition ikke i detaljerne. Jeg ved kraftedeme ikke, hvad jeg skal gøre, mand. Korsfæst, det hjælper på folk, der spiller for smarte. Og ligegyldigt, hvor store eller hvor små problemer du har, så er der altid en, der kan hjælpe dig. Ronny!
Jeg skulle tale med huggeren. Ja. Jeg skulle bare høre, om du kunne hjælpe mig med et stort problem. Ja. Så du vil gerne have, at vi skal slå nogen ihjel? Nej, det drejer sig mere om en skræmmende ting. Så det er bare et lille problem? Ja. Jeg tror, jeg har et par drenge, der kan hjælpe med det. Altså, hvis du er til sådan noget. Ja. Men altså, hvor meget skal sådan noget koste? Altså? Det skal du ikke tænke på. Vi finder en løsning. Hej Torben. Hej Ronny. Torben, altså du kender jo reglerne, så du kan lige så godt aflevere dem nu. Altså dem her, du tænker på? Ja. Det får du ikke. Torben, giv mig de nøgler der. Torben, giv mig de åndssvage nøgler. Giv mig så de nøgler. Det er latterligt, det der. Torben, hey! Hit med pengene! Vi skal have fucking halsen over på jer. Rolig, Ronny. Det her det er et røveri, jeg skal nok... Okay. Vi skal ikke slå nogen ihjel, og vi skal ikke røve noget alligevel. Det er, du lukker bare røven, og så får du fingrene i kassen. Kan du fatte det, eller hvad? Altså, hvad fanden er det, der foregår, hva'? Fuck i røven, mand. Barnedåben. Du hørte lige hvad manden han sagde. Så nu tømmer du den åndssvage kontantkasse. Kan du fatte det? Ellers så blæser jeg fandme knuppen af dig. Hvor så der? Ja. Rolig. Okay, de er der altså ikke. Jeg ved seriøst ikke, hvor de er. Du skal satme ikke prøve at snyde mig. Jeg ved ikke, hvor de er. Den eneste, der giver et blæs her, det er fandme mig. Hvad fanden sker der med jer, mand? Tror du, jeg er idiot, eller hvad? Der er sgu da ingen, der arbejder gratis, medmindre de har tænkt sig at stjæle noget. Så... Hvad gør vi nu? Ja, jeg har lige slået en ung mand ihjel, og med 2 andre liggende i butikken, så den eneste, der har en god forretning på det er sgu Karl. Og jeg har sgu ikke tænkt mig at komme i fængsel igen, det kan jeg godt sige dig. Du beholder bare nøglerne. Sidste nummer, så sæt gearet i fyraften, slap helt af med den syndige lavber i øregangen er her med Time Every Time.
Tonight.